Har du migræne og gerne vil komme af med smerter? Jeg kan nemt anbefale dig at trykke på nogle punkter her omkring ører til lindre det lidt. Hvis det går ondt i øjet, så kan du trykke her omkring og så her omkring. Men det er kun symptombehandling, hvis du gerne vil fjerne årsag. Også som akupunktør, migræne er altid kommer fra en ubalance i liv og galleblære medianbane. Så kan det godt være, at du har nogle symptomer, ligesom du vågner tidligt, uden at du kan falde i søvn igen. Og du har migræne og hovedpine uden til øje. Du kan også få opkastning. Det er vigtigt, at vi finder årsag, hvilken ubalance der opstår i din krop. Så tager vi fat i den ubalance og behandler den til at være i balance, yin og yang. Når den er i balance igen, så mærker du ikke hovedpine. Migræne er som regel galleblære medianbane, der stiger op af. Vi som akupunktører, når vi tænker på behandling med migræne, så skal vi tage den der galleblære medianbane, gå ned til benet, i stedet for at gå op af og presse det ud som migræner. Hvis du har lyst til behandling det her migræne, så er du altid velkommen til at kigge på min online kalender, eller du er velkommen til at ringe på begge telefonnummer, både i København og i Jylland. Ha' det godt alle sammen. Hej hej.